Har du brug for nogen at tale med? Hos Dansk Kvindesamfunds Rådgivning kan vi tilbyde dig gratis og anonym vejledning af vores professionelle psykologer og jurister, uanset dit køn, alder, indkomst med mere. Ja. Af hensyn til statistikken ved en anonym rådgivning, så vil vi bare gerne vide, hvilket år du er født. 1961. Ja. Og hvor har du hørt om os? Jeg har set en af jeres brochurer. Ja. Hos min læge. Ja. Og hvilket postnummer kommer du fra? Det er statistikken igen. 2100. Jamen, du har fået udfyldt kortet, så skal vi gå ind og tale? Vi har et rum. Ja, tak. Ja. Vi rådgiver blandt andet om juridiske, økonomiske og personlige problemer. Besøg vores hjemmeside for nærmere information. Juridisk psykologisk rådgivning, gratis og anonym.